Det skal symbolisere det fremmede, det ukendte. Og det er det eksperimenterende kunstværk, jeg vil lave. Jeg har arbejdet i Sydafrika i 4 år. Så kom jeg herover til Kolding, og så vil jeg begynde at lave kunstværk. Og jeg har lavet så en masse rustfri stålskulpturer rundt omkring i min have. Sådan, der symboliserer et eller andet ukendt. For mig i hvert fald også. Og Kolding Kommune har jeg arbejdet med i lang tid, for jeg skal have anvist plads i Kolding Kommune, så jeg kan komme til at stille den op. Det er nogle venner, jeg havde rundt omkring i Jylland. Vi havde møder hernede, og de var her for at kunne kigge på mine skulpturer og sådan noget. Og så fik jeg nogle billeder af en kunstskulptur, og den vil jeg så have fremstillet. Siden jeg gik i skole, der interesserede jeg mig meget for det, hvad der kom op i luften. Og så har også set nogle ting igennem årene. Og jeg er helt sikker på, at når den kommer op at stå, så kan det blive en turistattraktion jo. Over for noget, der kan komme. Det jeg så vil udvikle her, det er jo også noget for at skabe debat, men om det kommer noget udefra, det ved man jo aldrig. Men det er kun... Der kan jo skabe en muligvis en kontakt til det ydre rum. Hvad beskederne er, der kommer, det ved vi jo ikke før vi skal bruge dem. Vi skal ikke gå rundt og være så nysgerrige efter, og vi tror, det kommer, når vi skal bruge det.